Så tror jeg da, hvis der er klart nok der, det er en sanger. Jeg er lige før, jeg har fundet jer. Ambassaren er det der, der er en lille... Skru eller for den bas, giv den gas. Jeg får stress i min store tåre. God morgen, Vietnam. Nej, har du taget? Det stjal jeg direkte fra Christian Drastrup. Han lavede en vlog op i går, hvor han startede ud med at sige akkurat de ord der. Det var lidt skæ. Jeg sidder simpelthen i skygge for Lilla. Så du kan slet ikke se, at jeg har Lilla dernede bagved. Men det har jeg altså. Så det er simpelthen lidt synd for Christian, at jeg lige vælger at stjæle den, fordi jeg er bare sådan en ond lille fyr. Jeg er en ond fyr. Stjæl direkte fra Christian Drastrup. Nej, det er fordi, at... Og han har så stjålet den fra en film, så ro på mulden, ikke også? Det er ikke rent teori, det er ikke ham, der opfundet det. Nu tager du bare roligt, ikke også? Det er faktisk noget, der hedder... Jeg tror sgu egentlig filmen, den hedder Good Morning Vietnam. Det er ham der, Robbie Williams, der... Robin Williams. Ham, der var stemmen til den amerikanske Aladdin. Nej, i Aladdin var han lampe on genie på den amerikanske udgave. Yes, fuck, der er koldt her til morgen. Der satte man i sædet, mand. Det var køligt. I den her film her, som jeg snakkede om lige før, der er han radiovært og bliver flyttet til... Vietnam, fordi at de hvis nok ikke rigtig kan finde ud af, hvad de skal stille op med ham, fordi han er sådan en spasmager, og de ved ikke, hvor de har ham og sådan noget. Og så ender han så med at ryge til Vietnam. Og så starter han et program ud med at sige, Good morning, Vietnam! Og så snakker han så hele tiden, How's the weather today? You got a window? Open it. Ja, det er en forklaring på Christian. Det er faktisk Christian, der startede det hele. Men det er fordi, han er på vej på arbejde eller sådan noget. Nej, det var han ikke. Han var på vej til Skanderborg. Og det er det, jeg så er fascineret af, fordi så sætter han sig ud i bilen. Det var det, jeg snakkede om præcis i går i min 200. vlog, man! Yeah! 200. vlog. Det er fandme crazy. Det er crazy. Vlog 200, man. Den kørte lige over skærmen i går. Det er sgu sindssygt. Han sætter sig ud i bilen, og så kører han bare. Så kører han bare. Klokken er åbenbart været tidligere om morgenen, siden han tager afsted så tidligt. Jeg har boet i Skanderborg, og han var på besøg i Skanderborg. Hvilket et eller andet sted var underligt at se Skanderborg på den måde. Byparken kunne jeg se, den her fuldstændig forandret, så der var en gang, hvor det var en stor hestesko lige nede foran biblioteket. Det så ud til at være gravet væk, så nu er det bare sådan en aflang et eller andet, der går ud i en platform, som ligger ude på søen i træ, som så har ruder ude for enden og er i forskellige niveauer. Og sådan. Jeg kunne slet ikke genkende det, jeg så der. Det var ikke der, hvor jeg tænkte, det der, det er min barndomsminde, det var fandme dengang, da jeg var knægt der. Det var lige der, hvor jeg rendte der. Det var der, hvor vi kælkede og sådan det er de fjernet. Men jeg boede flere steder i Skanderborg. Det var Naboo. Den kunne man godt se, at jeg sidder herinde i lyset og hygger mig med jer. Jamen, jeg skulle bare lige sige godmorgen til jer, og det er dagen efter min 200. vlog, mand. Det fik jeg sagt en del gange i går, men det vil jeg dele lige også være sikker på, at I fattede, at jeg er stolt af det. Og det er jeg sgu. Jeg er så stolt af det. Det er dagen derpå. Jeg har ikke tømmermænd, bare roligt. Men jeg burde have fejret det. Stukket hovedet i en balje mjød. Og så bare inhaleret til, at jeg ikke kunne mere. Sådan på rigtig vikingemænd, du ved. Jeg ved det ikke. Godmorgen. Jeg tror bare, vi ses, når jeg har samlet børnene op, hvilket jeg gør nu, og så sætter jeg børnene af igen, og så ses vi der. Det tror jeg, det er det, vi gør, ikke? Det er ikke det, vi gør. Jeg har en plan mere med det lys dernede bagved. Det der, det var plan nummer to. Fordi normalt plejer jeg ikke på bagsædet dernede, for de to bæreste sidder. Så tænkte jeg, prøv lige at se, hvis vi gør sådan der, hvad sker der så? Og så i morgen, så tror jeg, prøver at lægge dem på gulvet med lidt afstand imellem. Så må vi se, om det kan noget. Vi ved det ikke, før vi har prøvet det. Jeg vil køre ud og hente mine skolebørn. Fartkontrol mellem Årstrup. Ja, det vidste jeg godt. Jeg har kørt forbi den i morges, jeg gad bare ikke nævne det. Eller så var det, fordi jeg ikke så den. I don't know. Der var en taxavogn, der var sød og informerede mig om det. Og det var en rigtig taxa. Det var ikke en bus, det var en taxa. Jeg bliver så irriterende, når forældrene de skriver, mit barn skal ikke med taxa i dag. Nej, ved du hvad, så kommer jeg bare hen og ham. For jeg kører bus. Det er en fuck! Det har jeg lyst til. Jeg har virkelig, virkelig lyst til. Men det gør man selvfølgelig ikke, fordi jeg er en flink fyr. Så jeg accepterer det bare og siger, okay, så jeg gider ikke mere ud og køre i dag. I taxa. Fuck dig, din. No. Jeg er på vej op for at tanke, og jeg gider slet ikke kigge på tallene i den her uge. Jeg gjorde i starten, fordi det gik så sådan umiddelbart godt. Over for tankstationen og så hjem. Men så tror jeg sgu, det er gået skævt siden da.
Så nu tænker jeg, vi tager lige en uge, hvor vi ikke kigger på tallene, og så ser vi på det på mandag for et ualmindeligt stort chok. Og så har jeg fået at vide, at vi er åbenbart i uge 40 lige nu, for uge 41 det er næste uge. Og så kommer uge 42, der skulle gerne være noget ferie til alverdens børn og godt folk og sådan noget. Og det ved jeg ikke, hvad jeg skal. Jeg aner ikke, hvad jeg skal, om jeg skal på arbejde eller ikke skal på arbejde. Kommer vi væk efter skørten? Vi kører lige over tanker i hvert fald, men han vil bare gerne have, at jeg kommer over på værkstedet efter skørpingbørn. Altså, jeg skal højst sandsynligt over orden og kraftige elve, fuck. Men så kan jeg også få hældt den der lidt olie på, jeg mangler, så det er godt. Der er altid nogen, der er mere travlt end andre. Måske skulle man tage hjem fra noget før. Jeg siger det bare. Jeg sad og tænkte lidt på noget med pension. Og en ting, jeg ville ønske, at jeg havde gjort. Nej, det ved jeg sgu ikke, om det er fordi, at man kan ønske, at man gør det. Sikre din pension. Gå op i din pension. Gå op i din alderdom. Gå op i at spare penge op til din alderdom. Sikre dig, at du er forsikret ordentligt. Ja. Jamen, så kan jeg næsten gætte mig til, at jeg skal over og gøre busser rent eller sådan eller andet. Hvor kæft er det træls, mand. Men nu starter jeg lige med at fokus på min egen bus først. Så får jeg nemlig lige den fyldt op med noget. Jamen, det er fordi, jeg sidder lidt og tænker, ikke også? Når du nu skal pensioneres, så er det jo rart at have nogle penge ud over de der små beløb, der du får af det offentlige. Og så er det jo rart nok, at du er forsikret, eller du har så god en økonomi, at du et eller andet sted kan leve fornuftigt. I stedet for, at du skal leve i en skravet udgave. Boligpriser bliver ikke bedre, bliver ikke gode. Tværtimod bliver dårligere. Boligpriserne stiger, fødevarene stiger, alt stiger. Så hvis man skal gøre sig selv en tjeneste, så skal man satanede med sørge for, at pensionen den er i orden. Og jeg sidder bare og tænker, nu har jeg jo skiftet job en del gange, og sådan en person, som skifter job en del gange, har måske pensionsrater, eller hvad det nu hedder, pensioner, pensionsopsparinger, forskellige steder. Men du kan maks have tre. Du kan maks have tre steder, hvor du har pensionsopsparing. Problemet er så bare det, de steder, hvor de ikke bliver fodret, de steder, hvor der ikke kommer penge ind, der står lortet som regel, der æder sig selv op af gebyrer og alt muligt andet, hvilket jeg synes er noget ualmindeligt svineri. Og så sidder jeg bare og tænker, hvordan, altså, jeg tror, jeg har hørt, men jeg er ikke sikker på, at jeg har hørt. Jeg er lidt i tvivl om det der. At du faktisk gratis kan overføre dine pensionsopsparinger til det pensionsselskab, du er i nu. Der var en gang, der kostede det jo også gebyr, så du endte med at stå med en så lille portion penge på grund af alle de gebyr, der blev lagt på, at det eller andet sted ikke kunne betale sig for dig at flytte dine penge. Men så kan du så stille dig det spørgsmål. Den smule penge, jeg får ud af det, er der bedre? End at lort står og æder sig selv op, og der så slet ingenting er. At man overhovedet ikke får noget ud af den pensionsopsparing. Jeg synes jo, det er mega ondskabsfuldt et eller andet sted at bare tage pis på folk. Vi har været på arbejdsmarkedet, vi har sparet op, men fordi at vi ikke er i det pensionsselskab, eller vi ikke er i det, der er knyttet til det virksomhed eller firma, eller man skifter branche eller et eller andet, så forsvinder dine penge bare. Men det er de penge, du skal bruge, når du bliver ældre jo. Jamen, jeg synes jo bare, det er forfærdeligt. Jeg synes sgu, det er forfærdeligt et eller andet sted, at de kan have lov til at gøre sådan, at der ikke er en eller anden regel, der ophæver alle de gebyrer, som de putter på. Så du, altså, det er dine penge for helvede. Det er dig, der har gået og sparet dem op, og så æder de dem bare. Det er da noget svineri. Sådan tænker jeg. Det er de penge, du skal blive gammel med. Uden de penge, så bliver du bare sådan en udslidt klarklud. Karklud. Åh, det er sådan en bilklud. I'll now wash my car with the clod. Nej, okay. Quarklod. Klod. Shaker, hvad lækker, hvad lækker, blip, blip, blip. Nå, jeg kører over tanker, vi ses derovre. Hvor meget var vi tankede for i går? Var det ikke 16.13 eller 16.12? Tror du, det er den der? Det er min, den er blevet stående siden i går. Gør vi nu, du vil tage ordet. Ingen hører efter, når maden står på bordet. Og så kartofler ligger dumt på bunden. Dårlig ånde kommer en dårlig smag i munden, okay? Jeg mener, det var 16.13. Men jeg var meget henrygt over, det var på min 200. vlog. Nå, lad os få gjort noget. Og i dag, der blev det 14.38. 38 på min 201. vlog.
Vi kører over på værkstedet, ser hvad der er på fyrsten, han vil derovre. Det finder vi nok ud af, når vi lander. Yep. Jeg har lige kørt en chauffør her ned til Hobro, fordi der var en bil, vi skulle hente hernede fra dækservice eller sådan eller andet. Så tænker jeg til mig selv, at så kører jeg sgu da lige over og for vasket bussen. Det giver da sindssygt god mening i min på fredag, open by night. Nå, skal vi til asfalt her? Det var kraftedeme at komme på tid der, fordi det her er nok noget af det mest ujævne shit, jeg længe har oplevet. Og så lukker de af den endnu. Ej, det var da ikke særlig fedt. Så jeg skal finde en anden vej hjem, kan jeg se. Ej, det er heller ikke så svært. Det er bare lige... Men det er herfra så op til rundkørslen, der skal lige lægges noget nyt asfalt der. Jeg fik ikke andet at vide af Überfyrsten, end at vi skulle hente den der, så det har jeg gjort. Jeg har fået fyldt olie på, jeg har fået fyldt sprinkler på, jeg har dog ikke fået fyldt kølervæske på, men det kunne jeg godt have gjort. Men det har jeg ikke gjort, så det er lige måde. Det går nok. Så nu er vi at køre ned og få vasket bussen, så det gør vi lige. Jeg fik en opringning af Überfyrsten, der siger, kan du ikke lige tage vogn 140? Han lød som om, han var i panik. Eller, ej, det gjorde han faktisk ikke. Det er nok noget af det sidste, han lyder som om. Han lyder enten som om, han er mega træt, eller han bare er mega træt. Så jeg går hen, og så siger jeg, selvfølgelig kan det. Jeg tager det bare 140, så kan du få fred og ro i din sko. Og så, jamen, det er bare en ristej i min telefon, firmatelefon, det forstår jeg ikke. Fordi jeg har ikke tabt den, jeg har ikke smidt den, jeg har ikke slået den. Jeg kan ikke huske, hvad der skulle have ridset den på skærm, men det er da åbenbart noget, der har. Jeg er på vej over for at hente de børn over i Arden, og det tror jeg, det bliver mega hyggeligt. Det bliver mega hyggeligt. Jum. Så sidder jeg lidt og hisser mig op over de her pensionsordninger, fordi jeg ved, du kan have tre i alt. Du har den, du er i, du har den fra sidste branche, du var i, og så har du en fra forrige branche. Så det vil sige, at den kan godt stå og æde sig selv, hvis du ikke får den flyttet over i en af de andre to. Og hvis du er mega snedig, så tager du dem alle 43 år i den, du har. Men det er så der, hvor jeg er lidt i tvivl om, hvor meget det koster penge, og hvor meget det ikke koster penge. Fordi jeg synes jo, et eller andet sted inde i mit hoved, så er der noget, der siger mig, det er bare ikke okay, at folk de plønder dig for nogle penge, du skal bruge, når du bliver ældre. Og hvis du lader lortet stå, så står det æder sig selv op. Hvad fanden er det for en måde at behandle mennesker på, der har været på arbejdsmarkedet i over 50-40 år? Altså, what the fuck? Jeg magter det ikke, man. Og hvis du så tænker på, jeg forstår så godt. Altså, det er ikke noget, der får folk til at blive i en branche, hvis det ikke er det, folk har lyst til at lave. Og hvis det er den måde, de forsøger at tvinge folk til at blive i branchen, så er det ikke fair. Jamen, du er nødt til at blive, for ellers så koster det gebyr og alt muligt andet at komme ud af branchen og komme over på... Hvad fanden skal det koste mig penge for at flytte branche? Det forstår jeg ikke. Det er mine penge, og jeg har også sparet dem op. Og jeg har hørt, at du kan overføre dem til en bank. Men du kan ikke overføre... Jeg tror ikke på, at du kan overføre den opsparing, du står og går og laver lige nu og her. Den er tvunget til at være, hvor den er. Fordi din arbejdsgiver er tvunget til at betale ind til den, der er i overenskomsten. Og sådan er det. Men de andre to, som du har til at stå, hvis du har to, altså alt efter mange brancher, du har været igennem, jeg mener det branche, det er opdelt i. Transportbranchen for eksempel, jern- og metalbranchen og restaurationsbranchen. Hvis du har været inden for tre brancher, så mener jeg, det er sådan, det er delt op. Hæng mig ikke op på det, men det er sådan, jeg mener, det er. Og så de her penge her, du har ikke en skid at skulle have sagt, for det er ikke dine. I princippet, også selvom det er dine. Jeg har lige fundet ud af, at min virksomhed har overført 4.500 til min pensionsordning. Det er om måneden. Det lyder helt vildt egentlig. Og så står pengene et eller andet sted og genererer et eller andet, fordi de bruger de penge til at flytte rundt og lave nogle ting og sager, så de har noget at leve af, og samtidig giver det et afkast til dig som pensionsopsparer. Jeg synes sgu, det er vildt. 4.500. Kræftet mange penge.
Jeg kører over til Arden og henter de børn, og så er det højst sandsynligt mine skolebørn bagefter, fordi så nærmer klokken sig rigtig meget afhentningstid for mine skolebørn. Og der er den ene er syg, og den anden er holdt fri i dag, det skal lige huske. Så jeg har kun tre, jeg skal hente. Og i morgen er der en, jeg ikke skal hente, fordi at han skal på noget lejr. Og så laver vi lige... Hallo, hallo, hallo! Ja! Vi ses senere. Det, jeg gerne vil have, at du får ud af alt det her, det er et eller andet sted. Hvis du ser det her som værende ung, så vil jeg råde dig til at få styr på din pension. Selvom det lyder dumt, og selvom det lyder dusk, at du skal til at spare op på nuværende tidspunkt. Pointen er bare, jo mere du putter ind, jo mere har du i den sidste ende. Jo mindre du putter ind, jo mindre har du i sidste ende. Det du kan gøre nu, det er, at du kan allerede hjælpe din pension på vej ved at putte lidt ind. Ikke meget, bare lidt. Nu sagde jeg for eksempel, at jeg puttede 4500 ind om måneden. Det synes jeg selv er rimelig mange penge. Men når jeg sidder og regner efter, så er det jo faktisk kun, hvis jeg ikke tager fejl i hvert fald, så er det 40.000, 48.000 sådan i rundetal. Men nu ved jeg godt, at jeg sagde 45, ikke? Men det er sådan et rundetal. Så måske så er jeg oppe på 50, lidt over 52.000 på et år. Men det er fandme heller ikke ret meget. Hvis du så tænker på, at du har, fra du er, det ved jeg ikke, hvis du har uddannelse og alt sådan noget, så er du ikke på arbejdsmarkedet til at optjene til din pension. Din pension, mener jeg, hvis jeg ikke tager fejl, så mener jeg, at du opsparer kun til din pension, når du er på arbejdsmarkedet. Jeg kan måske godt tage fejl. Lad være med at hænge dig i det. Men jo flere penge, der kommer ind på din pension, jo bedre er det. Og jeg står her som 43-årig i dag, og faktisk ærger mig lidt over, at jeg som ung ikke investerede anderledes. Ikke tænkte over, hvordan jeg brugte mine penge, men bare valgte at bruge mine penge på druk og røg og alkohol, som også er druk. Men fest, farve, ballade, jeg sparte ikke op. Jeg havde så helvedes travlt med at leve livet dengang, og der vil jeg ønske, at min næse, mit hoved, faktisk hele mit hoved var skruet anderledes på, måske bedre på. Så har jeg været klædt bedre på, til når jeg kom til den her del af livet, hvor jeg sådan ligesom... Min far for eksempel, jeg tror han smider omkring 10.000 ind på sin pensionsopsparing, fordi han har været selvstændig i en del år og glemt at spare op til sin pension. Har ikke tænkt over sin pension. Nu er han så sammen med en dame, som heller ikke havde styr på sin pension. Så for hende skulle han også til at kontrollere, eller ikke kontrollere, han skulle sikre sig, at de begge to var godt stillet, når de røg pensionsalder og rundt. Og så er det jo væsentligt, at de et eller andet sted ikke sidder i et hus, hvor de ikke kan sidde, og de sidder med nogle biler, de ikke kan have, og nogle forsikringer, de ikke har råd til. Så er det jo væsentligt godt, at de får jogget en dels masse ind på pensionsordningen. Og der er vist nok også noget med, at det er fradragsberettiget, tror jeg nok. Jeg er ikke sikker. Du må ikke hænge mig op på alt, hvad jeg siger. Men jeg synes i hvert fald for dit eget vedkommende, og jeg har interesseret mig for lidt, og derfor ved jeg heller ikke nok om det. Jeg vil bare sige, mit råd til dig, spar op til din pension. I det hele taget spare op. Jeg havde en kollega på et tidspunkt, der sagde, livet er fandme for kort og for hårdt til at spare op. Jo, men hvis du sparer op, så er du fri for at gå ned i banken og sige, jeg vil gerne låne til det og det. Så kan du egentlig bare lægge pengene og så sige, jeg vil det der. Du skal ikke spørge om lov til det der. Du gør det bare. Fordi at du har pengene, du har styr på dit lort, du har styr på dit job, du har styr på dine jobmuligheder, du har styr på din indtægt, dine udgifter, din opsparing og din alt muligt. Og derfor så snakkede jeg også, var det ikke sidste uge, der snakkede jeg om budget. Et budget er en skide god ting at have, fordi så kan du se, hvad dine penge de går til. Og så kan du se, hvad du putter ind på din opsparingskonto, og hvad du sådan gør med dine penge. Jeg putter 250 kroner over om måneden til min datters børneopsparing. Og jeg putter 250 kroner over til min datters konfirmationsopsparing. Og det startede jeg på, da hun blev født, der vidste jeg, at de her to udgifter ville komme på et eller andet tidspunkt. Så i stedet for, at jeg skulle stå og trække en helvedes masse penge ud af lommen, når hun skulle konfirmeres, så var jeg i gang med at spare op til dem. Og så kom det, og det kommer jo ikke bag på mig, at hun skal igennem det. Hvis hun så ikke vil konfirmeres, så kan hun så få nogle af pengene til, som gave, og så kan hun jo gøre med den gave, hun vil. Men hvis hun vil konfirmeres, så er der i hvert fald råd til en fest også. Og med hendes børneopsparing har jeg så fundet ud af, at dengang jeg startede børneopsparingen, gik den jo maks til 32.000. I dag er den jo op på, er det 72 eller er det mere? Det er jeg lidt tvivl om. Så altså opsparinger er sindssygt gode at have, og sindssygt vigtige at have. Og jo før du starter, jo mindre kan du nøjes med at ligge. Jo senere du starter, jo mere er du nødt til at ligge. Og jeg lægger mig til, at jeg er nødt til for at få en fornuftig portions penge at tage af. Ja, men jeg siger det bare. Det er mit råd til dig. Guasta.
Når du nu vil finde ud af, hvad du har af pensioner og den slags, så skal du gå ind på noget, der hedder pensioninfo. Der kan du se de pensionsselskaber, du har haft penge i, eller har penge i. Nej, ikke har haft, fordi de er væk. Men du kan se dem, du har penge i. Så det er bare lige sådan et godt tip. Så kan du ligesom følge med i, hvordan du egentlig står. Og du kan også have penge i, du kan have en pensionsopsparing i banken. Jeg har så lige fundet ud af, at den giver faktisk det dårligste afkast i forhold til de pensionsselskaber, der er derude, der har værdiafkast, de har givet i år, eller givet op til nu. Der er banken den dårligste til at give afkast. Det er træls. Det er faktisk ret træls. Og i tilfælde af, at du skulle gå hen og dø, så er dine pensionsordninger, hvis du har en samlever, bare efter 2 år, så betragtes man som ægtefolk, og dermed så overgår pensionen til den person. Med mindre, eller til den nærmeste. Den kan også overgå til dine børn, så man skal altså lige være opmærksom på, hvordan er overledes med de her ting her, og hvor de lever hen. Fordi så snart du dør, så fryses alle dine penge, og det er jo så også noget lort, hvis du går hen og dør. Og du et eller andet sted går og tænker, jamen jeg har også sparet op til, hvilket måske vil være dumt for nogen, men hvorfor skal familien egentlig stå med det? Med den udgift, når du dør. Hvorfor skal familien stå med den udgift, at du et eller andet sted skal i jorden begraves? Kiste, sten, urne, opholdssted, eller hvad man nu kalder det. Begravelsesplads. Begravelsesplads, tror jeg. Begravelsesplads, tror jeg, det hedder. Eller begravsted. Det hedder sgu nok mere gravsted. Pointen er bare, du må et eller andet sted gerne som menneske gå og spare op. Der er nogen, der synes, det er fjollet at gå og betale kirkeskat. Og kirkeskatten går jo for eksempel til præsten og gudstjenesten og folkene og alt det her. Det koster omkring 10.000, mellem 10.000 og 32.000 at blive puttet i jorden, alt efter hvad du vil, og hvor dyr kisten skal være, og hvad tøj du skal have på, og hvad blomster der skal være, og alt sådan noget. Og et eller andet sted, så er det er en udgift, du ikke kan forudse, men jeg tror det kunne være en smart idé at bare spare op til, sådan, så familien ikke skal byrdes med det. Og selv hvis der kun er en til altså, for mit vedkommende, der har jeg kun en arving, og det er min datter. Skulle hun stå med min begravelse alene, det skulle da være sur røv for hende jo. Det gør hun selvfølgelig nok ikke, fordi så er der nok nogle bedsteforældre og alt muligt andet, der også gerne vil putte mig i jorden. Jeg ved det ikke. Men det er bedsteforældrene er nok døde. Det er bare en underlig idé, jeg har. Det kan godt være, at du skal lade være med det. Så bare sige, det er fandme familiens problem. Men det kommer vel an på, hvor egoistisk man er, eller et eller andet stil. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvor vigtigt det er for folk at få sparet op til ting og sager. Jeg synes jo, det er væsentligt. Jeg synes, det er fedt et eller andet sted at have styr på sin økonomi og have styr på sine opsparinger. Noget, jeg bare ikke har gået op i indtil videre, det er netop lige præcis pensionsopsparinger, pensionsordninger. Fordi jeg var så frustreret over, at tingene bare ender med at æde sig selv. Det synes jeg ikke. Det synes jeg ikke er fæ. Noget, det synes jeg er meget ufæ. Det er bare lige det, jeg vil sige. Jeg er ved at hente børn. Eller jeg holder op på storskolen, men jeg skal til at hente børn. Så vi ses, når de er sat af. Jeg vil bare sige, at vi æder med. Men jeg er bare lige færdig for et år, når jeg er dag. Hele min pointe er bare, at tænke over din fremtid. Det tror jeg, det er. Et eller andet sted. Jeg ved, jeg rendte rundt med hovedet op i måsen dengang, da jeg var ung. Og jeg ærger mig lidt den dag i dag. Og jeg kan se, at min far han har det lidt på samme måde. Han overfører væsentligt flere penge til sin konto, end jeg gør. Men han er jo så også væsentligt længere fremme i forhold til det. Nu sad jeg og regnede lidt på det, ikke også? 2 år er 100.000. Så det vil sige, at 10 år det er 500.000. 20 år det er 1 million. Og så kan du godt se, hvis du har hvad? Hvis du er 60 år, så kan du... Hvis du er 20 til 60, og du lægger 4.000 ind om måneden, så kan du lave en opsparing, der hedder... Og så er du altså godt stillet som pensionist. Og hvis du starter... Man kan ikke starte før, det ved jeg godt, men hvis du allerede bare siger 2.000, 2.500 eller et eller andet den stil, så er du jo stadigvæk godt på vej, og så skal du ikke smide så meget ind i slutningen, som min far for eksempel gør, eller... Og hurra for, at min virksomhed den smider så mange penge ind, fordi jeg har ikke lavet en separat pensionsopsparing. Hvilket du godt kan gøre ned i banken, der kan du godt putte penge ind, og så sige pensionsopsparing, men så kan du ikke røre den, og du kan ikke komme til den, og du har intet med den at gøre overhovedet. Og som jeg sagde, pensionsinformation.dk, tror jeg den hed, der kan du se de steder, hvor du har pensionsopsparing, og hvordan det går med dem, hvor meget du får udbetalt, når du bliver pensionist. Jeg vil bare sige, det er en god idé at gøre sådan nogle tanker i det, i stedet for bare at lade lortet stå til. Det skal jeg ikke tænke på nu, det kan jeg gøre, når jeg bliver gammel. Nu er jeg ved at være gammel. Nu er jeg ved at være gammel, og jeg begynder først at tænke på det nu, da jeg er 43. Nu,
Det er ikke for sent, men det er eddermame godt nok sent ude og begynde at spekulere i det. Havde jeg tænkt på, at dengang jeg var 20, så jeg lavet en opsparing ved siden af med 500-1000 kroner om måneden. Og dengang jeg var ung, der arbejdede jeg, der var jeg arbejdsliderlig fuldstændig, så alle de penge, jeg tjente, de gik jo bare til druk. Så i stedet for at lade dem gå til druk, fest, sjov og ballade, så tænk over din fremtid, tænk over din opsparing til dit hus, tænk over opsparing. Ja, og så havde jeg som sagt en kollega, der sagde, at opsparing, det var livet for hårdt til, det skulle man ikke gå og bruge tid på. Men så ved jeg bare ikke, hvordan du skal få råd til alle de ting, du måske gerne vil i dit liv. Fordi en ferie, den kan snildt løbe op i 20-25.000 for en familie på 2-3 stykker. Du har rejsen, du har hotel, og især hvis du får sent ude med at bestille din rejse, så er der jo endnu færre penge at spare. Hvis du er tidligt ude, så kan du spare penge, ikke? Man må gerne bruge hovedet en gang imellem, når man sådan bruger sine penge, i stedet for bare at øsle med sine penge og froes med sine penge, som om at jeg dør i morgen. Jeg gik som knægt, eller som ung, og sagde, at døden skulle have en årsag. Når folk de spurgte mig om, hvorfor jeg røg, og hvorfor jeg drak så meget, og jeg er sgu ikke død nu. Så lige nu der sidder jeg her om over, jeg sparer de penge, i stedet for bare at drikke dem op og ryge dem op. Er det noget med... Jeg røg omkring 10 cigaretter om dagen, og en pakke, den kan vare 2 dage. Og der er 360 dage i et år. Så hvis du halverer det, så er du nede på 175... Det er sådan lige hovedregning, ikke? Ikke noget seriøst der. 175 gange med en pakke cigaretter, det kunne jeg spare dig om året. Hvad koster cigaretter i dag? Dengang jeg købte den, der kostede jo 40, så det må vi regne med. Ikke? Vi må regne med 40. Lad os lige se. Hvad bliver det egentlig? Hvis vi nu siger 365, 360, 364. Vi tager et lige tal i stedet for. 364 dage divideret med 2 er lige med 180. 182. 182 gange med, koster de 42,5 eller sådan noget. Det er 7.000 om året. Og hvor mange penge jeg ikke har drukket, når? Det vil jeg slet ikke begynde at regne på. Og så tager man det og ganger med, hvor mange år røg jeg? Jeg røg fra jeg var 16 til jeg blev 32. 16, 17, 18, 19, 20, så 14. Har jeg kun røget i 14 år? Det var sgu da ikke galt. Så er jeg så røgen som festryger efterfølgende. Hvad siger vi så? Så siger vi ganget med 14. Det er 108.000. Kunne jeg have sparet ved at ikke ryge i 14 år? Det er alligevel nogle slat penge, jo. Hvis jeg har lagt dem til side, så har jeg haft indskud til mit hus. Jeg har haft mere end indskud til mit hus. Eller udbetaling hedder det. Nå, jeg vil ikke bruge mere tid på det her. Men jeg synes, du skal kigge ind i det. Jeg synes, du skal holde dig selv opdateret på dine pensioner og dine pensionsopsparinger. Hvis du kigger over ved Penge Daniel, Daniels pengetips, tror jeg det hedder. Han snakker om nogle bankordninger, hvor du faktisk bare kan smide nogle penge ind om måneden, og så er der en eller anden computer, der fører de her penge rundt for dig, så du genererer penge, og det kan du så bare gøre. Jeg tror nok lavest pengeindsæt om måneden er det 100 eller er det 500, det kan jeg ikke huske. Men det er også en måde at gøre det på. Og hvis du allerede nu gør det, og er i arbejde og 20 år, altså så er der sgu da mange penge at hente, hvis du genererer igennem aktier og alt sådan noget pis der. Det vil jeg ønske, at have vidst eller gjort. Det var der ikke dengang, jeg var knægt. Det var der ikke dengang, jeg var ung. Men det er der nu, og det er altså en stor mulighed for jer unge mennesker. Jeg vil bare sige, mit navn er Brian, og det her er Den Danske Brumbær, så jeg siger tusind tak, fordi du kiggede det herind, og tusind tak, fordi du bruger din tid her på min kanal. Tusind tak skal du have. Kan du holde den mund der? Hold den, og så hold den flyvende, til vi ses igen. Morgen så længe.